Velkommen til min installationsguide til GLFTPD. Jeg har egentlig oprindeligt skrevet guiden på min blog her, men jeg synes den blev så lang, at det skulle nødig afskrække nogen for at prøve GLFTPD. Det er super nemt at installere, og det er et rigtig godt eller FTP serverprogram. Så start med at lave din forbindelse til din server. Her har jeg en SSH-forbindelse til min Debian server, som jeg vil installere GLFTP på, og installere de dependencies, som GLFTP har. Efterfølgende gå ind på glftpd.eu og så download den nyeste stable version derfra. Bare kopiere linket og så skrive wget og indsæt linket. I skrivende stund er det jo så 2.00 eller 2.043, der er den nyeste. Pak den ud med tar og kør installationsscriptet. Tryk enter. TCPD er noget du bruger til at regulere forbindelserne i host eller host and I. Det er en rigtig god måde at gøre det på, men hvis ikke du bruger det eller ikke ved hvad det er, så lad være med det. Så vælg nej. Jail environment er hvor du har en meget lukket filstruktur på selve FTP filer, mapperne og mapperstrukturen generelt, så der er ikke nogen af dine andre shellbrugere, der kan komme ind i mapperne og så videre. Jeg bruger det aldrig. Jeg synes det er mere problematisk end det gavner mig, så jeg vælger nej. Og install directives til GLFTP, tryk enter. Service name for GLFTP, tryk enter. Og så vælg den port du vil bruge til at forbinde til din server på. Her vil jeg 55678. Tryk Y for yes, European Weeks, og enter for at smide dine certifikater ind i etc. Og enter igen for at lave et generic name til dit certifikat, og enter. Og enter. Det var faktisk det. Det var installationen af GLFTP. Super nemt, super hurtigt. Det er der ikke mange ben i. Så kommer vi til installationen part 2. Og noget af det jeg plejer at gøre, det er at ændre i indstillingerne for default user. Når du laver en ny user, så får de nogle standard indstillinger fra start af, som alle sammen er ens server. Og der er nogle af dem, som jeg finder super trælse og irriterende. Så dem går jeg ind og laver om, og det gør jeg inde i GLFTPD, FTP Data Users og Default User. Hvis du har lavet Jail Environment, så ligger den jo så inde i, jeg går ud fra det er Jail, GLFTPD og så videre. HomeDIA, det er det site, som eller HomeDIA er den mappe, hvor alle dine users de starter i og ikke kan komme længere opad. Shellstien til den her site mappe vil være glftpd site. Det er sådan set herinde alle dine andre mapper de skal ligge. Det her brugerne de har adgang til mapperne. Så hvis du kan også senere give en specifik mappe til en specifik bruger, så f.eks. hvis Carsten kun skal have adgang til hans egen mappe, så giver du ham adgang til site Carsten, eller laver hans HomeDIA om til site Carsten, og så kan han kun være den. Selvfølgelig hvis du laver den her om, så er det alle dine brugere, der starter med det her HomeDIA, så den lader vi bare stå. Max logins, det er hvor mange logins din bruger kan have på samme tid. Og det er for mig har forvoldt mange problemer med kun 2, fordi for eksempel FileZilla laver 2 forbindelser til at hente med, og så for eksempel en tredje til at kunne se mappestrukturen. Og hvis forbindelsen ryger, og du skal lave en ny, men der er en ghost connection, så får du problemer igen. Jeg plejer at lave den om til 10, så er der ingen problemer. Ratio. Hvis du er kendt med tracker og torrents, så ved du hvad ratio det er. Ratio er, at når dine brugere skal uploade noget for at kunne downloade noget igen. Jeg bruger det aldrig. Jeg sætter det til 0 for at deaktivere det fuldstændigt. Gem og luk.
fra start, når du har installeret GLFTP, så får du en bruger, der hedder GLFTPD, med samme password til, også hedder GLFTPD, og som kun kan logges ind fra localhost af. Og med den bruger skal du så logge ind og oprette din egen bruger, og efterfølgende slet GLFTPD-brugeren. Og jeg bruger programmet LFTP som FTP-klient, command line klient, som er super godt. Jeg starter lige med at installere. Og efterfølgende så forbinder du så LFTP U for user, GLFTPD localhost og den port du har så valgt at skrive her. Mig er det 55678. Og så kodeordet, som også er GLFTPD. Enter. For at oprette en bruger du for at se alle dine kommandoer du har herinde, så kan du skrive site help. Og så har du simpelthen alle de her forskellige kommandoer, som du nu kan bruge. Og for at add en bruger, skriver du site add user, brugernavn, kodeord og stjerne. Det er adgangen fra de IP-adresser som person, eller hvis du vil lige pt kan brugeren her købe forbinde for hvilken som helst sted, eller for hvilken som helst IP-adresse af. Hvis nu han skulle være lukket til for eksempel kun hans hjemme-IP eller arbejds-IP osv., så skriver du bare din IP-adresse her efterfølgende, og så kan han kun forbinde for netop den IP-adresse af. Man kan også, du kan bruge wildcards, så hvis nogen har der er nogle udbydere, de bruger en lidt dynamisk. Når jeg siger lidt dynamisk, så er det fordi, at de har et subnet, som de deler ud af. Så det kan måske være løsningen at give ham den her, så kan han stadig forbinde fra den dynamiske IP-adresse af. Men i det her tilfælde, så skulle han kunne forbinde fra alt. Add user. Og så skal vi lave brugeren site up, og det gør vi med site change curved flags plus 1. Og med den kommando, der giver vi ham 1'et står for site up. Og quit. Nu burde du jo kunne logge ind med din normale, eller med den bruger du lige har oprettet, og så slet GLFTPD. Men det kan du ikke, for du skal ind i konfigurationsfilen, og så gør din bruger til master, for at den kan slette, eller før den kan slette GLFTPD-brugeren. Så der går du ind i konfigurationsfilen. Og igen, hvis du har jail environment, så vil den ligge i noget, der ligner, jeg kan ikke helt huske det, jeg mener det er noget i den her stil. Jail, glftpd, glftpd.conf. Noget i den her stil i hvert fald. Hvis ikke du har, så er det bare etc og glftpd.conf. Her skriver du simpelthen bare master, og så dit brugernavn. Når vi alligevel er herinde, så laver vi lige nogle andre ændringer. Du kan fx lige lave dit site name om min awesome FTP. Site name short min awesome FTP, sådan der. Ellers så plejer jeg aller nederst ud fra kommandoen, der hedder users, du ser der står en H ud foran, der plejer jeg at smide et et-tal efterfølgende, hvilket gør, at siteups også kan bruge den her kommando. Som jeg kan lige vise det senere, hvad den gør her. Så logger du ind med din bruger, som du lige har oprettet. I mit tilfælde er det curved, localhost, port, og skriver kodeord. Og hvis vi lige tager en site users, så får du en liste over de brugere der er. Du kan se lige pt at der er GLFTPD og curved, og det er 2 siteups. For at slette GLFTPD brugeren, så skriver du site del user glftpd. Så er han slettet. Men det er sådan, at GLFTPD er ikke nok. Du kan godt, hvis du har en bruger, som du gerne vil deaktivere, personen ikke kan bruge det, men måske skal han bruge det senere eller på et andet tidspunkt, så kan du delete ham, og senere så kan du re-add brugeren, så han får de samme indstillinger, det samme det hele, altså ligesom aktivere og deaktivere. Men så for at slette dem helt, så skriver du site purge glftpd, så er brugeren helt slettet. Hvis du vil bruge SSL,
hvilket den kan for standard. Der er ikke noget ekstra, du skal installere. Du kan også nu forbinde til den med SSL, men også uden, altså det er valgfrit som det er nu. Hvis du vil enforce det, så skal du ind i konfigurationsfilen igen. Og hernede at kigge, har vi TLS enforcements. Når udråbstegnet er foran, så er det valgfrit. Hvis du fjerner udråbstegnet, så er det enforced. Så er der enforced user redirect insecure, deny dir unencrypted, deny data unencrypted. Gem og luk. Og det er som med GFTP, du skal ikke genstarte en service eller noget, for at ændringerne de træder i kraft. De træder simpelthen i kraft ved næste login. Og lige pt. Er det så med FileZilla. Hvis du installerer FileZilla via for eksempel Ubuntu's repositories, som er en lidt ældre version, så vil du få nogle problemer med at logge ind med SSL. Der er nogle SSL-komplikationer, som jeg ikke helt har fundet ud af, hvorfor det er. Men hvis du går ind på FileZillas hjemmeside og downloader den nyeste version, så kan du igen så kan du forbinde med FTP og SSL. Og det samme gælder for LFTP. LFTP har også lidt komplikationer med det. Jeg har så ikke prøvet at downloade den nyeste version af LFTP for at teste, men i det her tilfælde bruger vi FTP SSL, så den installerer vi lige. Og forbinder FTP SSL, localhost, port, Curwood og kodeord. Der er vist skrevet forkert kodeord på at se. Prøver vi lige igen. Curwood. Nej. Der kan du så se, at FTP det kører. Her kan du se, hvad du skal sætte op i FileZilla for at forbinde med SSL. Og der laver du bare ind i host, laver du en ny host, skriver selvfølgelig en IP-adresse og port. Og vælger i encryption require explicit FTP over TLS. Der er nemlig også en, der hedder, det kan jeg ikke huske, der er et andet en i hvert fald også, men den her explicit du skal bruge, og så dine login credentials, og så forbinder du. Det er ingen problem. Passive ports, hvis du er bag en router, eller en firewall, og du kan forbinde udefra og ind, så skal du sætte passive ports op, for at det kører fornuftigt. Og det gør du ved, eller for at du kan forbinde overhovedet faktisk. Det går du ind i installationsfilen igen, og tilføjer de her to linjer, passive ports, og A, B, C og D, den bytter du ud med din eksterne IP-adresse, ikke din interne eller din servers interne IP-adresse på lokalnetværket. Det skal være din eksterne IP. Og så er det meget vigtigt, at der er den her et-tal bagefter. Det fortæller GLFTP, at det er bag en firewall. Der er nogle andre indstillinger også, men det kan du prøve at google til, hvis det er. Men den her metode virker i hvert fald. Passive ports er så de port, som bruger til at rent faktisk overføre dataen med. Det er sådan, at du skal både i din router firewall, der skal du både forward selve porten, som du har valgt, i mit tilfælde 55678, og de her passive ports, de skal også forwardes sendt til serveren. Gem og luk, og du kan nu forbinde ud for din uden for routeren af. Diverse kommandoer. Liste over users, den så vi før. Site users. Det var jeg, vi lige skal forbinde først. Det vil nok hjælpe lidt. Site users. Der får du sådan en liste over alle sammen. Nu er der kun en user herinde jo. Der kan du se, hvor meget de har uploadet, og hvor meget de har downloadet. Og credit, det er igen det der med, hvis du bruger ratio, så kan du give nogle credit, så kan du give dem x antal gigabyte credit osv. Information på en specifik bruger. Site user Curwood, og der er en masse information. Username, added by, osv. Ratio, der kan du se, at vi slår det fra. Ratio unlimited. Der er en del informationer herinde. Der kan du se de her IP-adresser, som det er. Det er sådan, at hvis du vil, det kan sagtens have flere IP-adresser. Hvis jeg starter med at, jeg tror det er del IP Curwood.
Så kan jeg så lave en site at IP Curwood. Og så 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Og så er den her, og så hvis jeg kører en site user Curwood igen, så kan man se, at nu kan jeg kun få lov til at forbinde til den her. Hvis jeg logger ud nu og logger ind, så kan jeg jo ikke rigtig, så kan jeg faktisk ikke komme ind på min server igen, uden at fordi jeg nemlig har lavet dem op. Nu kan jeg jo sådan set kun forbinde for den her IP-adresse af. Så den sletter vi lige igen. Og re-adder den her. Liste over online brugere, download speed, site who, der kan du se hvem der er på. Du kan se her, jeg er på, og jeg har været idle i 10 sekunder, fordi det var 10 sekunder siden jeg har lavet min sidste kommando. Hvis jeg vil downloade noget, så vil du se i starten af filnavnet her, og så hvor mange gigabyte. Det vil også være for hver connection, så hvis nu jeg havde FileZilla til at forbinde med, så kunne du så se, at jeg har 2 connections, som begge to henter hver deres fil og download speeden. Weekly top downloaders, hvem har downloadet mest den sidste uges tid. Der er også month og day, traffic statistics. Der er en hel masse information, som du kan få at vide. Hvis du bare skriver site help, som jeg viste før, så har du masser af kommandoer til at konfigurere din server med. Det var sådan set det. Det var installationen af GetFTP. Nem, hurtig og super godt.